Hejsa, og velkommen til den her video. I den her video skal vi kigge på et stykke udstyr, men ikke hvilket som helst stykke udstyr. Vi skal kigge på en kniv, men ikke hvilket som helst kniv. Vi skal kigge på en Cutman jagtkniv 147H. Det her er på kortest tid blevet min yndlingskniv, og det skal jeg nok fortælle dig om hvorfor. Det er der et par grunde til, men det tager vi lige om lidt. Det vi skal tage først, det er noget lidt kedeligere. Vi tager lige og gennemgår skeden. Det her er en sort læderskede, og det er i tyk læder, så bare rolig, det er ikke sådan en tynd læderskede, så du bare propper kniven ned i, og så bliver den flænset op hernede i bunden, som, ja, det har man jo prøvet et par gange, så er der ikke noget ved en skede, hvis kniven alligevel glider ud ned i bunden, vel? Fordi den bare simpelthen har flået bunden af skeden op. Men det her, det er tyk læder. Den har selvfølgelig en bæltestrop, så du kan sætte den i dit bælte, ligesom de fleste andre knive har. Men det, der er bedst ved den her skede, udover det selvfølgelig er tyk læder, som gør, den holder, det er simpelthen, at den ikke har den der irriterende klikmekanisme. Den har ikke den der, du lige skal flippe op for at få kniven op. Den her fungerer super simpel. Du tager din kniv, putter kniv ned, putter kniv op. Mega fedt. Og så skal du nok også lige vende den rigtigt, når du putter ned. Men der er ikke den der klikmekanisme henover, så du lige skal klikke en knap. Og det kan jeg rigtig godt lide, at der ikke er ved den her skede. Nå. Det her er jo ikke en video, der skal handle om, hvordan skeden den fungerer. Det her er en video, der skal handle om denne kniv. Denne Cutman jagtkniv 147H. Denne her kniv er blevet min yndlingskniv på kortest mulig tid, på grund af, meget simpelt, denne meget, meget fine håndtag. Dette er simpelthen grunden til, at det her det er blevet min nye yndlingskniv. Det her, den er belagt med et gummimateriale, som simpelthen er så godt. Når du skal snitte, så holder du nogle gange lidt hårdt fat på din kniv. Og det gør, at hvis det er en træ eller plastik, du holder på, så kan det godt blive rigtig, rigtig hårdt for din håndlængden. Det synes jeg ikke, der er med den her. Jeg synes, den er sådan lidt eftergivende, som om at den er sådan lidt modulerbar. Det er den selvfølgelig ikke, altså lige meget hvor hårdt jeg presser her, så modulerer den sig selvfølgelig ikke. Men den giver sådan lidt efter, og det kan jeg sgu egentlig meget godt lide. I modsætning til plastik og træskeder, plastik og træhåndtag, som bare sådan er hårde at holde på, og som, ja, ikke er fleksible på nogen måde. Det synes jeg, den her den er. Det kan jeg rigtig godt lide. Jeg har haft den her med på Bornholm rundt ved 2, jeg havde den med, da vi gik til fyrtårnet, så jeg synes egentlig sådan, okay godt, at jeg har kunne danne mig et indtryk. Det er ikke nok til en helt anmeldelse. Bare rolig. Men, jeg synes godt, jeg kan jo danne mig et indtryk, at det her det er blevet min nye favoritkniv. Jeg plejer at vælge mellem en 3-4 forskellige knive, angående om jeg skal jeg snitte rigtig mange spåner, skal jeg sådan skære rigtig meget grøntsager, eller skal jeg måske skære senere i kød, hvad for en kniv jeg nu skal med. Det her er blevet min nye favoritkniv. Og det er blevet af det her fine skæfte, og af den grund, at den har et rigtig solidt og skarpt blad, og jeg føler bare, at bladet holder sig skarpt lidt længere. Det ved jeg ikke, om det passer, men det synes jeg. Når jeg sliber det, så holder den sig skarp. Perfekt. Men der er jo også noget andet godt ved, at den har det her gummiskæfte. Det gode er jo, at hvis jeg nu lige pludselig skal filetere fisk, hvis jeg lige pludselig har olie ud over hele mine hænder, så holder jeg stadig okay fat på gummi, fordi det giver lidt igen. Hvis det var træ, bum, havde den glidet under min hånd. Men fordi det er gummi, så er den bare lidt mere stabil at holde på, selv når den er smurt ind i forskellige olier, væsker og andre forskellige ting. Så den er rigtig god at holde på. Så det her, det er blevet min nye yndlingskniv. Af den meget simple grund. Men nu har vi stået og snakket lidt om kniven. Skal vi ikke have lidt detaljer, lidt fakta og lidt information om den her kniv? Fordi at, hey, nu har jeg stået og sagt, hvad jeg synes om kniven. Og sagt, at den passer rigtig godt til mig. Så er der selvfølgelig også i forhold til, at hænder er forskellige, og greb er forskellige, man holder også forskellige på knivene. Men den her, den passer rigtig godt til min hånd. Jeg har en lidt større hånd end gennemsnittet, og den passer bare rigtig godt. Så for mit vedkommende, all round yndlingskniv, det er den, jeg altid tager med på turen, når jeg skal have en kniv. Men lad os tage lidt detaljer, lad os tage lidt information, og lad os tage lidt, ja, specifikationer. For vi skal også vide lidt om den her kniv. Hvad er metallet lavet af? Det er da ret relevant. Hvor meget vejer den? Det er også ret relevant, og så videre. Så ja, lad os tage lidt detaljer. Er I klar til nogle informationer? Her kommer de. Denne Cutman jagtkniv 147H har en totallængde på 22,5 cm, har en bladlængde på 11 cm, det gør, at den er lovlig at gå med i Danmark uden blankvåbentilladelse, så længe du har et anerkendelsesværdigt formål. Så er selve tykkelsen af bladet er 4 mm, og selve knivsbladet er udført i 440 Toledo rustfrit stål,
Selve skæftet, eller håndtaget på kniven, er lavet af et skridsikkert gummimateriale med små knopper på, som sikrer et godt og stabilt greb. Selve det materiale, som kniven er lavet af, er lavet af mylidan vanadiumstål, og med selve kniven medfølger selvfølgelig en skede. Denne skede, det er en læderskede i sort læder. Selve kniven, den vejer 399 gram. Nå, det var alle informationerne for den her gang. Lad os op tilbage til virkeligheden. Jeg håber, du er blevet lidt klogere på den her kniv. Og jeg håber, du sætter pris på informationerne og detaljerne om den. Men ja, det var egentlig det for den her video. Jeg har præsenteret dig for et stykke udstyr. Jeg har præsenteret dig for min yndlingskniv. Så det var det. Vi runder af. Hvis du har nogle spørgsmål, så skriv dem dernede. Hvis du har nogle spørgsmål om kniven, så skriv dem dernede. Men tak, fordi du gav dig med på den her video. Hvis du kunne lide den, ved du, hvad du kunne gøre. Hvis du ikke kunne lide den, så ved du også, hvad du kunne gøre. Så tak, fordi du så med. Hej hej.